selv. Ja, det er han bestemt. Og meget fair. Så alt, hvad han vejleder Birgitte til, det tror jeg handler om at gøre det bedste for alle. Han har 4 børn, han skal tænke på, far. 4 plus en kone nummer 2. Der er alt muligt i hans liv. Og han bliver nødt til at støtte Birgitte, hvis han vil holde sammen på den nummer 2 familie, han har lavet. Så det ikke ender som med nummer 1 familie. Kan du ikke se det? Så kan det godt være, at vi synes, det er synd for ham, eller hvad ved jeg, at han bliver sammen med hende. Men han gør det for, at han ikke skal splitte familie nummer 2 ad. Det tror jeg. Det tror jeg, far. Er det ikke en god nok tanke? Jo, det er det helt sikkert. Men så skal I ikke synes, at det er synd for ham, for det er et aktivt valg, han har taget. Det har vi også sagt. Altså, det er også et aktivt valg at blive sammen med hende. Og det er et meget aktivt valg ikke at gå fra hende. Og igen, som vi siger, og du har fuldstændig ret, fordi hun har jo svinet ham til, også mens vi har siddet der hele familien til nogle arrangementer, blandt andet med julegaver. Nå, det ved jeg ikke noget. Altså, ej, har du købt den? Du ved godt, det var den anden, jeg ville have. Og i den dur det er ikke, hvor man så tænker, det der, det kan du tage bagefter. Vær nu glad for din gave, og så sige, jeg vil faktisk hellere... Det kan man sige lang tid efter. Ja. Så siger man bare tak og går videre til næste. Selvfølgelig. Og han prøver bare at gøre det godt, men far, når man er meget tæt, så reagerer man umiddelbart. Så er det lige... Måske er det ligegyldigt, hvem der er omkring. Så reagerer man bare, som man ville, når man var i enrum, eller måske reagerer man faktisk direkte modsat, fordi der er andre til stede. Måske har Birgitte nogle forventninger til Søren om, hvad han skal vide om hende, og hvordan han skal imødekomme hendes ønsker, som han ikke kan indfri, lige meget hvad han gør. Og nummer 2 er, du ved altså ikke, hvordan de taler sammen, når de er alene. Det kan være, Søren han er lige så strid ved hende, som hun er, når vi andre kigger på. Det kan man faktisk ikke vide. For der er ingen andre end de 2, der ved, hvordan de 2 er, når de er alene. Så måske får hun bare... Ved du hvad, jeg er slet ikke interesseret i, hvordan deres liv det fungerer. Nej, far, men det er også generelt, når man kigger på parforhold, relationer. Det er jo ikke kun dem, det er alle mulige. Du ved ikke, hvordan onkel Søren er, når de er alene. Du ved ikke, hvordan Birgitte er, når de er alene. Nej, det rager mig en skid. Okay. Men måske behøver du ikke have Birgitte så meget, som du gør. Det er stadigvæk, det er hende, der hader mig. Det er hende, der er skrevet for mig. Hvordan ved du, at hun hader dig? For sådan som hun svinede mig til. Det var ikke sikkert, hun mente det, far. Hun var også i sorg. Jo, hun har ikke lavet det om. Da hun prøvede, ville I ikke tage imod det. Er det ikke rigtigt? Nej, det er ikke rigtigt. Nå. Så hun inviterer jer ind, og I afviser. Er det så ikke det samme som, at hun prøver, og I afviser? Nej, fordi der er forskel på den måde, man inviterer folk ind på. Hun havde jo ikke regnet med, at vi skulle komme ind. Det kunne du jo se lige så tydeligt. Det ved du da ikke noget om. Jo, og I har det jo kunne ikke... jeg se lige så tydeligt. Nå. Men I havde jo heller ikke haft kontakt ud over det, så hvornår skulle hun have inviteret jer? Hun sagde, jeg kontakter jer. Og det gjorde hun ikke. Klokken er 20 minutter i 8 eller i 9. Okay. Ja. Jeg ved det. Og det var også, og hun skrev også til os, at hun vidste godt, det var hende, der havde bestemt, at der skulle en advokat på, og det skulle vi ikke tænke over. Hun skulle nok betale udgifterne til advokat. Men har de så ikke også gjort det? Nej. Tror du ikke, det er taget, så er hendes arveandel? Nej, de har ikke. Okay. Arven blev på afgiften blev på 45.000, ja. Og den blev fordelt med 15.000. Det er fordi, at advokaterne ikke kan gøre det anderledes. Men så bliver de jo bare trukket fra jeres arveforskud. Eller ikke arveforskud mere, det er direkte arv. Fra vores arv, ja. Ja, lige præcis. Og så bagefter... Og det var jo igen, fordi hun havde forestillet sig, at men det bliver meget væsentligt mindre end det her. Søren havde en idé om, at det nok ville komme til at koste 2.500 kroner i alt i advokatudgifter. Ja, far, men det kan man ikke og vide. Og vi alle sammen havde sagt, det bliver meget, meget mere. Og det vidste vi, både fordi vi havde været igennem
med farmor, og fordi vi har været igennem med Peters kone, Ulla. Og det var, hvor vi gjorde det selv, at der er jo stadigvæk nogle papirer, som advokaterne skal skrive under. Men far, og det er også uheldigt, eller? Og så gider jeg ikke at diskutere meget mere omkring det. Nej, her, det er også okay. Fordi hun har også, Birgitte, misbrugt Morten på en måde, som man er ved at brække sig over. Hvordan det? Fordi så laver hun kontakt igennem ham. Hun tog, for øvrigt ligesom din mor, alle de billeder, der handlede om familien, som lå hjemme ved farfar. Og så siger hun, så tilkalder jeg jer på et tidspunkt, så sætter vi os ned, så bruger vi en hel dag på at fordele billederne imellem os. Fint. Det der skete, det var, at pludselig en dag, så kommer Morten og siger, værsgo, her er billeder fra Birgitte. Det er dem, som dig og Jan, I skal fordele imellem jer. Så havde hun igen. Ja, det er heller ikke helt fair. Det hele. Men måske fordi I ikke havde fundet en dag, så tænkte hun, om det skal ud af verden, så... Det var hende, der sagde, jeg kontakter jer, det gjorde hun ikke. Okay. Og det, jeg ved altså, det ikke, din mor har det på samme måde. Alle de billeder, vi har fra vores ægteskab, de ligger hjemme ved hende. Jeg har aldrig fået et eneste billede. Mm. Det er heller ikke fair. Og jeg har heller ikke delt indboet i huset, far, på noget tidspunkt, efter hun flyttede, og det er altså 20 år. Nå, hun tog det, hun ville have. Ja, og så tvang hun dig til at opbevare resten. Ja, det gjorde hun. Så, jeg ved og ikke... Hun kommer og henter det lige om lidt. Ja, så gik der 20 år. Ja. Mål lige det der op og se, om jeg kan have det. Jamen, hun kan sgu da selv komme og måle. Nå, jeg skal lige nå... Vi skal nå 365. Så er det nu. Ja, lige præcis. Jeg ved ikke, far. Jeg håber bare ikke, at jeg skal stå i samme situation med nogen. Hverken Cecilia og Malte, eller mor og Helle, eller Maria, Miki, Theo. Ja. På noget tidspunkt. Men du skal nok have en lidt anden tilgang end den der med... Nej, fordi jeg beder jer om at gøre faktisk præcis det, farfar gjorde. Bare have styr på tingene selv. Så når den dag kommer... Det er ikke sådan, det virker, når du siger det. Nej, men far, det er fordi, du bliver ved med at sige, at du er så gammel, og du kan ikke vente længere tid på retfærdighed, og med Emma, og med Theo, og alt muligt. Nej, det er også for meget over for mig. Ja, men prøv at høre. Det er det, jeg siger, når du kommer med det, jeg kalder advokatstemme. Jamen, du gør det samme med mig. Du har gjort det i lang tid. Lige da jeg kom ned på familiehusene, der sagde du også, menneskerettigheder, og du skal tænke på, at der ikke er nogen andre familier, der skal udsættes for det samme. Hvor jeg var et helt andet sted. Jeg skulle tænke på mig og Emma, og du var et helt andet sted. Og nu er vi endt her, og du bliver ved med at sige, du er så gammel, og du når ikke noget mere, og du savner dine børnebørn, og alt muligt, og Theo kommer du ikke til at se igen, så nu har du kun Emma, så det skal du kæmpe for. Men I kæmper ved at skubbe mig ud, og det er ikke sådan, vi får mere tid med Emma. Det er overhovedet ikke sådan, vi får mere tid med Emma. Skynd jer dernede. Ja.